Okay, hvad er det helt præcis? Nu bliver jeg, altså, nu bliver jeg sådan helt i tvivl. Ved jeg det? Ja, ja. Du har gjort det med ham, tror jeg. Det har du faktisk. Ja, det har du. Hvad har Nå. Ja. Ja, nu er du med, ikke? Nu er du med, ikke? Det er fedt, at I bare griner så Hvor lang tid har det her stået på? Ret længe, faktisk. Jeg har altid taget betragtning. Ej, hvor er han klam. Ej, det er værst, at du stået på i minimum 2 uger, ikke? Mm. Ja. Jeg tror også, jeg må bare sige, at han er toxic for mig. Jamen, prøv, Ambi, som jeg sagde til dig, det er bare nye venner. Altså, jeg ved ikke, hvorfor du sætter ham så højt op, når vi andre er meget bedre for dig. Ja, men jeg fjerner ham sgu. Jeg gider ikke mere. Ja, så jeg kan sgu ikke klare det mere. Så er du ud. Altså, jeg har virkelig prøvet at bygge det her venskab på et fundament af ærlighed. Og det kan han bare ikke. Jeg giver ham chance på chance, og han lyver ikke direkte, men han undlader bare at fortælle vigtige ting. Ja. Nå, skal vi se, hvor han er henne? Altså, vi er enige om, det ved jeg godt, hvor han er. Ja, okay, jeg godt. Et vis spil, som han er begyndt at... Ja, lort. Jo. Men hvis jeg siger, han er hjemme hos Katrine og spiller Warzone nu, eller? I hvert fald hjemme hos en fucking psykopat. Altså, Lønnelse ved jeg ikke, om det er det. Er det der, hans forældre bor? Jeg kan da godt lige kigge på kortet. Det er for en time siden, nemlig. Nej, det er der, hun bor. Hende der psykopaten der. Hun bor i Lønnelse. Ja. Interessant. Nå, for helvede. Fucking møgluder, mand. Hov? Jeg håber, det kommer på YouTube. Det gør det. Fedt. Han er bandit. Han kommer til at høre det hele, du. Så længe vi ikke tager den mad fra i går, Peter. Det behøver vi vist ikke. Og jeg skynder mig lige at skifte. Ja, men jeg troede i hvert fald, at Nicolas og jeg var enige om, at Warzone, det spiller vi ikke. Det er han også bare ikke, når du er der. Ja. Men det er virkelig sjovt, at i alle de gange, vi har spillet sammen, så har han ikke nævnt... Han har virkelig en lidt underlig måde at komme rundt om sandheden på. Hvordan det? Skal jeg spørge Ronny, om han kommer på? Det kan han jo sådan set faktisk godt, fordi vi er ikke Nicolas med. Jeg vil også hellere Ronny med. Spørg gamle far. Farmand, han lyver sgu ikke. Farmand er sød ved os. Ja, han. Hov, husk mig ikke. Mathias, laver du lige hold her med din shotgun? Ja, det skal jeg nok. Shorty, motherfucker. Okay, nu er jeg usikker på, hvor fanden du står henne. Jeg står oppe. Prøv lige at tage igen. Ej, jeg er løbet derfra. Det er faktisk lige over vinduet. Der kommer nogen nu. Jeg er på slankekur, så jeg spiser isterninger. Du er så fornuftig, Kasper. Det er sgu en sætning, jeg aldrig har hørt før. Ej, det kan ikke passe. Jeg er sgu ikke særlig fornuftig. Nej, jeg skal nok sige, at jeg hopper ind, Philip. Jamen, de er lige når de over mig. Men de over dig? Ja, ja. Oh, de er også op ved mig. Og de er også inde i dig, hvad? Nå, men jeg fik deres bug. Jeg er en Hibana. Og en Jacko. Jack Ludvest. Ja, Thermite, han er inde over ved dig, Mathias, eller over ved dit cam, hedder du, undskyld. East. Kan jeg fuck ham op? Nej, jeg skal nok sige til. De prøver at åbne et eller andet sted nu. Ja. De Maverick trigger, men... Lige over mig. Ja. Jasper, i bunden. Nej, ja. Lige nu Maverick trigger de bare. Fuck. Ja. Tror du, Jasper må få ham på Kasper, siden der? Hold øje med, hvad hedder det... Philip sidder den op ad den lige nu, hvis jeg kan få ham på siden. Ikke endnu. Men nu skal du bare vente, fordi Femmeren holder også. Jeg ser til, når du skal hoppe på dit cam. Til gengæld. Nu. Ej, det kan du ikke, no mind. Jackal er ude ved dragon. Ja, Jackal er ude ved dragon.
Du har to foran dig, Kasper. Magnet online. Big Maverick. What? Den kan se mig der. Kan jeg få dig, Kasper? Lad være, lad være. De... Han kommer ud på is, Kasper. Femmeret. Jamen, jeg er stadig down. Ja, om det var bare, du så du begyndte at kravle dig over af. Jackal, han er inde der ved dig, Amby. Ja, jeg har bridge, hvis de går i bridge. Fik Jackal på den anden side. Ja. Yes. I bare en nordvest hjørne. Ja, står skyder på mig her. Ja, bridge på east-siden står Femmeret stadigvæk. Han går væk. Han går tilbage. Bridge. Nu. Piss. Står der nede bag, han planter, Mathias. På dit cam, hvis du kan. Jamen, jeg smutter sig lavet. Piss. Ja, det er for langsomt. Nej, men skal vi ham den anden. Ja, han står der nede vest. Jamen, kan du bait? Han står sydvest, ja, Mathias. Så han er blevet nødt til at stå sydvest. Jeg kravler frem nu her. Ja, han står på ping. Skyd mig selv. Jeg vil altså sige, det var altså dårligere i går, Mathias. Wow. Ja, det er slemt, det der. Jeg rammer ude siden af ham. Ude siden? Mathias, jeg tænker nu bare på, at du gik ind i en banditvæg og døde på det. Ja, det var slemt. Ej, det var i går, Villa, det var bare, den skal vi ikke snakke om. Jo, og jeg synes faktisk, vi skal snakke flere gange om den. Jamen, det Villa gik bare ikke godt. Det gå hen og plan ved bomben, og hvad gør du så? Du stiller dig ikke engang ved siden af bomben, du stiller dig over bandit. Dør på to sek. Bandit. Skal jeg have bandit? Nej. Nej, jeg spurgte bare, om du ville. Nå. Ej, jeg er blevet mushy main, Kasper, fordi jeg får taget flere og flere operators fra mig, så jeg er nødt til at... Jamen, jeg kan også sige, det gik godt med mushy på konsulet, det var jo. Og udbrede min horisont igen. For tredje gang nu. Det var da godt for Brooke, hvis det er. Hvorfor tog vi det her site? Ja, det forstår jeg heller ikke. Jeg tror, vi tog det andet. Ja. Jeg så bare folk stemt, så... Jeg skulle nok ærlig indrømme, jeg nok bare trykker. Piss. Så. Ja, fordi det er det gamle standard, så er det. Ej, jeg har fået en drone! Ej, det er fint. Jeg skyder den. Ej, Kasper, please don't. Be advised, op 4 has found a bomb. 10 seconds left. ADS! Deploying laser wires! 5 seconds. Hold da op. Mangler vi væk nogen steder? Det gør vi sgu ikke. Bomb location compromised. Plan accordingly. Op 4 has located a bomb. De har tweets. Lovely. Ja, jeg skyder på B-vinduet af. Jeg sidder og holder B-vinduet. You are being followed. Reloading, cover me. Shots are down. Sorry, nej, lige nu der leger jeg bare med maden. Fight. You are being tracked. Go Jackal, Philip. Nå. Så er det det, jeg har leget med maden. Jeg går ind ned igen. Badvals. Ja. Er han på langt, eller hvad? Jeg ved det ikke. Ja, jeg har et kamera inde på badvals. Jeg ser ham. Ej, han er hoppet ud igen. Der er to dernede. Hvor fuck er det badeværelse af? Direkt under dig.
Hvem er tider, der? Det var jeg død. Nice. Det er bare, når så på 90 nedenunder. Ambø. Fordi der lød herovre. 90 nedenunder. Vi har en på breach vinduet på B. Han lå venstre side, Kasper, derude. Jeg stikker af. Markat. Lad ind på det forrige site, Philip. Øst. Hun går frem nu. Ja. Hun lå med bathroom, Philip. Ja. One op 4 remaining. Vi tager herud, tror jeg. Jeg skal godt nok lige væk. 15 seconds. Vi har et camp derude. Skal du bare kigge? 10 seconds left. Jeg tror, han pusher out. Bedre værd, streng. 5 seconds remaining. Jeg vil ikke køre donut. Jeg sabbede ham. Sabbede ham? Jeg sabbede ham med, jeg havde fanget en Twitch drone. Ej, du nødder han. Kan du se en tipstone lige der? Ja. Ej, det er bare til ulækkert, det der. Jeg kan godt lide jeg at tænke bare, nu prøver jeg lige at gå all in, for jeg skal kraftedeme ikke ende med at have en donut. Åh, han er værd, Kasper. Han er nu værd. Så tager jeg den. Ja. Der er jo nogen, der skal have det, ikke? Ja, det var derfor Nicolas ikke gider at spille med mig. Åh, helvede. Men du skulle eddermame have hørt ham i går. Hvor satan han var toxic over for Ronny. Ja, du selv tør. Nå. Ja, det kan da være, han har lært noget af hende, psykopaten. Mm. Jamen, jeg hader bare, når folk skulle pik på sig selv. Og sidder hype på sig selv op. Ja. Det er en ting, jeg kan have folk. Jeg gider ikke have, hvis de sidder sådan og hype sig selv op, og så sidder og kalder andre lort. Jamen, sådan er det ikke sådan, Philip altid er. Wow. Så er det Nicolas, der var nede og gjorde det i går. Ah, oh, Kasper, okay. Ja, alligevel. Hej. Nå, det er Twitch igen. Og det er Nicolas, der lavede Ronny, der hypede sig selv op. Nej, det er bare generelt. Ja, bare generelt. Ja, Ronny gør sgu ikke. Ronny ved så godt, han er gammel. Ronny ved godt, han er en gammel, langsom mand. Ja. Han er også undskyld for helvede. Jeg ved godt klar, at hans reaktion er ikke er så skide gode, som vi har været. Han prøver, at hans reaktion er jo intet fucking sigende. Hans reaktion er der ikke. Skal du lave hul igen, Philip, eller hvad? Nej, de ved godt, jeg gør det. Fik du fat i Twitch-tronen herude? Næh, så ikke det, hvor du kom her. Hvad er det, det tager? Kommer der igen. Fanden er der været super skræmmet ikke til merch? Det er mig. Philip. Kommer en Twitch over for dig, Kasper? Twitch tror jeg, nej. Jeg finder taget med andet fucking kamera, man. Følg mig. Han fik ham opfra. Jeg går lige ind og får merch. Vi har en, hvad er det der rum hedder? Det er siden af midterrum. Ovenpå, allermest ovenpå. Men jeg ved ikke hvor er Mathias, hvor midt på? Direkt over os, direkt over os. Jeg ved ikke hvad det rum hedder. Nå, jeg bliver der er nogen der skyder kameraet ved Dragon. Ja, men de har mistet deres thermite. Så de har kun en Hibana tilbage, hvis de har det. De har en mere flytter. Ja, han har lige nakket med kameraet ude. Holder du vinklen der, Amby, eller? Jeg sidder og holder vest. Jeg er vest. Hvad har sagt Amby, hvis det er? Ja, jeg er lige ude foran. Hvor er Philip? På Dragon Stairs. Fucking hell, alle de flashbangs, mand. Jeg bliver skudt ude fra Dragon af. Ja, jeg er to på Dragon. Wow. Kom ind fra den anden side af. Hold da kæft, mand, det gik hurtigt. Jamen lige, man kan se mig fra den vinkel. Twitch har stået, Kasper. Jeg har ikke defuser, nødvendigvis.
begge to våben, der har meget få skud i, by the way. 15 seconds left. Op 4, last stop standing. 10 seconds left. Ærligt. Nej. Det er sjovt, Kasper, det er tæt på. Hvem er det, der trækker vejret så tungt, tænker jeg? Det er Amby. Amby er den løn, der er død. Sidder du og bliver smålet lige, eller hvad? Ja, du lavede sådan en. Sindssygt, mand. Hva? Det tror jeg bare, det er fordi, det er så spændende. Ja, det kan jeg godt. Jeg kan godt høre det på dig. Bliver du seksuelt opstemt nu? Ja, det tror jeg. Jeg bliver faktisk ret ophidset. Mm? Ja. Undskyld, men skal vi ikke gå ud og putte knæ i en eller anden perkers ryg? Nu når PlayStation alligevel tænker... Det kan vi ikke tillade os at fejre. Hvorfor er jeg ryggen? Er der ikke andre steder, man kan gøre det bedre? Hva? Jeg tænker sådan, hvis man gør lige på nakken for eksempel. Jo, man træder med skridtet. Se, så bliver det seksuelt igen, Mathias. Hvordan er det seksuelt? Det er skridtet. Klamsvin. Kærlighedsorganet. Du har været på halsen, det er jo et kærlighedsorgan. Altså, man siger, man throatfucker kællingen, det er jo en form for kærlighed. Ja. Det er jo kærlig men, eller, der gør det. Eller krokodillen, som Frederik sendte her tidligere. Ej, man. Ej, det er mærkeligt. Ej, det ser mig dumt ud. Prøv, ved du, er det syge ved det, ikke? Mig og Frederik, vi får den i en anden gruppe, begge to. Sidder begge to og kigger på den på Nordhavn. Og så sad vi begge to og kiggede sådan over hinanden, som om... What the fuck? Og så Kasper mig bare, for siger sådan Frederik bare sådan til mig... Og det skal de andre også se. Og det faktisk... Endelig med at tage ind til København og drikke ja. Dark & Stormy alligevel? Nej, ikke Dark & Stormy. De fik GT og Sprit. Yes. Was very nice. Very nice. Nå. Okay, men så tak Amby, for invitationen, ja. Du kunne da bare være kommet. Amby, okay. Vi skal have dig, mig og Kasper skal lige gå sammen, hvis vi skal ind nogen sted. Okay. Jeg bliver liggende her, så. Hvorfor må jeg ikke være med? Fordi jeg ved, jeg skal bruge dig og mig og Amby og Kasper. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge dig som udgang. De har åbnet op ovenover. Så er der lige snakker ikke ind af det vindue. Oh, spawn peak. Ej, de hoppede fucking ud. Fik han også. Ej, det mener I simpelthen ikke, det der. Var der ikke nogen, så tager alle tre der, mand. Mm. Ja, for der ikke nogen, der kiggede. Jeg endte med at skyde Amby. Hvad fanden? Ja. Jeg stod ved at drone det hele. Åh, din bøsse, mand. Det tror jeg så ikke, han er. Sig et eller andet med et eller andet røv. Ja. Fuck mig i røv, mand. Han er en bøsse. Du husker skyde igen. Ja, han er kommet ned på halv liv. Det er sygt nok, at vi alle sammen dør ude foran. Ah, okay. What the fuck? Going on? Kan de ikke blive inde i deres hus? Au. Det er fandme pølset. Ja. Yeah. Nej, vent lige. Men Amby? Ja. Hvorfor skyder du ikke noget? Jamen, jeg prøver. Nå. Det er det vigtigste. Nej. Jeg er et assist for ikke at have donut. Ja. We need to locate a bomb. Det skal jeg nok lave om på. Nej. Helt der var once ever. Han blev bare ude. Lige bare ude, du. Han faldt. Der er så... Det er dørkampen. Der er sgu så pisse glat herude, du. Sjov på. Be advised, your drone has located a bomb. Nå, til en anden gang, så må folk godt lige holde øje med de vinduer der. Nej. Vil jeg ikke, Philip. Nej, men så kan du også bare falde om at hækle, ikke? Nå. Jo. Falde om at hækle.
Det er også lidt dårligt. Det lød faktisk rigtig meget som Philip. For da han ikke får den der Sofia Elite. For jeg har fået min Sofia Elite. Ja, så bliver vi en af mig lige en plastikgælling. Jeg skal nok tage den anden by. Ja, okay. Det gør du så også, kan jeg se. Nu føler jeg bare, at jeg får 10.000 runouts, sekunder jeg begynder at repelle lige nu. Kasper? Nej! Hvad er der er nogen Karsten, hun er nede på siden af næst. Den kan du også godt tage. Skal jeg lidt dronefilter? Lad os bare drone sammen. Jeg kører venstre om. Nå, jeg hopper ned. Ja, hej. Jeg kommer med, Philip. Bare roligt. Hvordan er det, du droner, mand? Hvad fuck, Mathias? Ja, jeg har kommet fint, jeg har kørt videre. Jesus Christ, du er dårlig til at drone. Han er løbet på stærsfældet, mens jeg har kørt rundt. Hej. Jeg kan få, der går og kommer en 10 sekunder efter, jeg har kørt forbi der. De er lige herinde. Vi skal bruge Amby. Kom op. Vi skal slå op dernede og holde. Hvor er fanden ikke kommet? De er for en af jeres zone mange. Seriøst, Kasper? Ja. De har en mod i drone. Nej, jeg har taget den. Okay. Og der kom så lige en mod i drone mere. Nå, Ambi, du skal op og så slå på... Vent lidt. Jeg åbner væggen hernede. I stedet for, okay. Pas på, Mathias. Jeg kan også godt slå på den, hvis det er. Jamen det, så giver dem flere rotationsmuligheder. Okay. 15 seconds. Åh, det er mig, der skal plant. 10 seconds. Hvor er den? Lige til din højre. Man kan fandme ikke komme sig bag sig over med det lorte Lysens pis der. Ja. Dagfyr. Fuck, hvor er du heldig, du vinder den der så gengæld. Han var bare bedre, Philip. Ej. Der. Hov, smager... nu er der ikke donut. På Amby? Ja. De her gin og tonics, de smager så bedre, når man sidder og kigger på sådan en 16-årig røv der. Ja. Det må jeg sgu sige. Der er sgu ikke så meget orden lige nu. Kæft, der er fandme nogle af dem, der havde nogle ordentlige pancakes. Jamen, det var da, altså... Det er helt sygt. Var der nogen af jer, der hvad det hedder, sat ild til broen derude? Ja. Hvad? Det er også svært. Der har været en del brand i Herlev her på det sidste, og så læser man, at lige pludselig har der også blevet sat ild til noget inde i København. Og det er fordi, vi har kørt Ambyen til København. Ja, præcis. Ja. Man skulle næsten tro, der var en kausalitet der. Man skulle næsten tro. Altså, jeg siger ikke, Amby har mig væk en halv time på et tidspunkt, men... I så ham ikke i ret lang tid. Nej, der var godt nok lige et punkt, hvor Amby han skulle tisse. Så er I nogen 16-årige i det interval heller? Åh nej. Ja, det kan jeg. Ja, det kan jeg. Ja. Hvis jeg er inviteret til grill, når Benjamin kommer herover, ja. Vil du så blive rigtig sur, hvis jeg skrev, at det gerne må være plus en, hvis Benjamin har en med? Så tager sin mor med, som hun ellers synes, det smager nok godt.
fordi det er jo sådan altså en mulighed for endelig at likvidere hende. Ambu ser bare mulighederne. Jeg tænker bare, at altså jeg vil da kunne gøre sådan et forhold. Nej, jeg vil da kunne gøre sådan et dårligt førstehåndsindtryk, at hun aldrig nogensinde ville have noget med mig at gøre igen. Det ved du godt, det kommer jo ikke til at ske. Det ender jo bare med, at hun siger, jeg synes ikke, du skal se Amby mere. Nå, jamen så skal jeg ikke se Amby. Altså, jeg håber virkelig ikke, det var et seriøst forslag, du kom med. Så det vil sige nej? Ja. Ja? Et kæmpe stort nej. Der er netop væk, det plejer normalt, hvor du plejer at sidde over Philip. Der sidder Valfi nu. Hvorhen ser du? Du er vinduet her. Den her side her. Så sidder Valfi nede. Bandit er gået ud af det rum der. Hvor så der er Amby. Der er heller ikke nogen hen i næste rum, Philip. Jeg kan høre nogen, mand. Så på site i hvert fald. Ekodrone. Bandet sidder oppe på site. Sammen med Valk. Kom ind ud til dig, Amby. Pas på. Hvorfra? Arcade siden. Årh, så løb. Så, her. Ping. En af dem passer på din højre side om lidt. Der er en par arcade stairs, så er der en på site, en på A site lige nu. Nej, jeg er inde i det her rum, fordi jeg bare så fået det. Jeg er stadig spottet konstant der. 15 sekunder. 15 seconds left. 10 seconds. Han er lige på mig. Så der. Hvorfor skyder den ikke? Top 4 eliminated all friendlies. Jeg kan lige sætte noget kaffe over. Pis. Hvad fanden vi tager? Det var bare det eneste, hvor man bare skulle sidde med den fucking shotgun på den afstand der. Nej, jeg er nede i gullet nu! Det kan du så tænke over. Ja. Jeg spilte mig.